Hvad så? Hvem har så, Tony, man? Det er lang tid siden, man. Hvad så? Du er for koldt længere, de junkie, man. Hvad så, man? Det sker, man. Ikke så meget, men kan du hjælpe mig lidt her? Jeg skal bruge en gun. Jamen, selvfølgelig kan jeg det, men hvad skal du bruge den til? Det er normalt, at du bare pusser vinduet sådan lidt. Men du gider ikke fortælle mig, hvad du skal bruge den til. Skal du tro nogen? Jeg skal ikke tro nogen, jeg skal bare bruge den. Jamen, det koster jo. Hvad det koster i den her verden her? Hvad skal det? 10-15 stykker. Jamen, jeg skal ikke ind til 15. Det gider jeg ikke. Og for det skal du da have, man. Så kan du garantere, at den ikke er blevet brugt til noget. Måske nogle røverier eller noget, der er i hvert fald ikke blevet brugt til at dræbe nogen. 3200, det har jeg. Det går jo ikke. Jeg har en til 5.000, ja. Men så kan jeg ikke garantere noget med den. Fuldstændig bare ansvar. Det er helt perfekt, jamen. Jeg har kun 32 stadig. Men det går jo ikke. Det går jo ikke. Så skylder jeg bare lidt, ikke? Nej, siger jeg til dig, mand. Kom nu, mand. Hvor skylder jeg? Det kan du ikke. Det går ikke, mand. Det er ikke til mig, men det er til min makker. Åh, jeg kender da ikke din makker, mand. Jamen, han er fint. Jamen, det er han da sikkert, men jeg kender ham ikke. Hvad er problemet, mand? Jeg plejer altid at hjælpe dig. Hvor fanden har du været henne, når jeg har haft en masse problemer, mand? Du har da ikke været her og støtte mig, i hvert fald. Jeg skulle da ikke lige være i området for nylig, men jeg er inde og sidde. Nå, så kan du bare se, jo. Så har du ikke været der. Hvad kan vi gøre, eller kan vi finde ud af noget panser eller andet? Jamen, har du noget værdi? Min sko, mand. Din sko, mand? Det var da her, dyre sidste år, mand. Jeg skal bruge mere. Vi ses, mand. Du er da for dum at høre på, mand. Fucking nar, mand. Jeg sagde det til dig, mand. Det var ikke nok. Jeg står og siger det til dig. Prøv at høre, jeg troede, tingene var i år. Men det var de ikke, hva'? Nu bliver kursen stram. Det er lige meget, hvad fanden man beder dig om, mand. Så går der kage i den, mand. Vi kan ikke komme tilbage sådan her. De der 80.000 var ikke mine, mand. Jamen, jeg skylder ikke noget. Du må finde på en eller anden sted. Jeg skylder ikke noget. Prøv at høre. Vi skylder. Jeg skylder ikke noget, sagde jeg. Find på noget, mand. Hvad skal vi gøre? Du er helt oppe at køre på det kokain der, du er. Skal du slappe i dag? Tegning, mand. Hvad? Hent den pistol, mand. Med det derovre, der? Ja. Gør det selv, de der perker, de elsker vel guld, gør de ikke? Skal jeg gøre det? Hvorfor gør det selv, mand? Hva? Der er nogen, der skal holde vagt i bilen, ikke? Er det ægte, mand? Jeg håber, at det er ægte. Jeg er til grinen herinde, mand. Hvad er der guld af, okay? Ja, prøv at det der guld kan jeg godt bruge. Ja. Du er lige blevet løsladt, ikke? Hvad så? Men du kan godt bruge det der til noget lompenge. Perfekt, guldet kan jeg godt bruge. Jeg skal have nogle streger også. Ja, men selvfølgelig. Bare kom ind. Skal du have det? Ja, kom bare.